Hej alle sammen, og velkommen til en part 2 af mit fyrværkeri. Jeg har lige været en tur i T. Hansen. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at købe lidt mere krudt. Så ja, jeg er ude at købe 2 trykbølger, 49 skud i. Der er 906,5 gram krudt i, 49 skud og 30 mm batteri. Super lækkert. Og så er jeg ude at købe 2 plasmabomberør med de her 50 gram krudt i, 30 mm max loaded. Og så har jeg været ude og købe 10 kuglelyn. Jeg tror faktisk, jeg har været heldig at få et godt batch, fordi for et par år siden, der var de nemlig blevet lidt dårligere. Og det her, det er altså fra 2021, og det er også med de gamle lundebeskyttere. Så, men der er 49,8 gram krudt i. Ja, super fint. Super fin raket, 2,5 tommer. Men ja, det var egentlig bare en part 2 af mit fyrværkeri. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at købe lidt mere, så ja, det endte med at være 2 trykbølge og 10 kuglelyn og 2 plasmabomberør. Så tak for at I så med, og tjek gerne mit fyrværkeri part 1 ud, hvis I ikke har set den. Og så husk at subscribe og like, og så ses vi bare i næste video. Hej.